Halløj, og velkommen til igen. Langt siden jeg brugte facecam, det gør jeg dog ikke i den her video, men jeg tænkte, at det kunne jeg lige gøre i introen, fordi der er mange, der bliver med at spørge efter det. Og det er sådan, at jeg kan ikke spille, jeg kan godt spille med facecam, men jeg har ikke lyst til det, fordi at jeg har ikke noget lys. Altså normalt, når man spiller med, sidder med webcam eller facecam, så har man sådan bagved, nu passer jeg peger i luften, men og bag webcamet, der plejer man at have noget lys af en eller anden art, sådan at man ikke kan, altså, at lyset ikke ændrer sig i hovedet på en. For eksempel, hvis jeg nu, det kan man kan se, hvis jeg går ind i mit logger for eksempel, så kan man se, at det ændrer mig rigtig meget. Og det synes jeg er grimt, så længe jeg ikke har noget lys, så har jeg ikke rigtig lyst til at bruge webcam så meget. Så det håber jeg forstår. Men i dag, det er bare en lille video af et par games, vi havde her den anden dag, i Squad sammen med Fondox, Sagi og Nufi. Og der var bare nogle sjove clips i, så jeg synes, at det kunne jeg lige lave en lille video ud af. Yes. Hvis I gerne vil have, at jeg bruger facecam i fremtiden, så kunne I jo bruge min kode ind i shoppen. Så får jeg flere penge, og så kan det være, at jeg kan købe noget lys af en eller anden art, så jeg kan bruge det noget oftere, så det ikke ser så grimt ud. Jeg synes ikke, det er pænt. For eksempel, nu er jeg inde i shoppen. Nu kan man også godt se, nu ser det rigtig, rigtig mørkt ud i forhold til før. Og det er bare, fordi jeg er inde i shoppen i forhold til lobbyen. Så det ændrer sig rigtig, rigtig meget, og jeg synes ikke, det er særlig pænt. Men det kan være, det kommer på et tidspunkt. Men ja, nyd videoen i hvert fald. Jeg sidder nogen i en bånd. Er der nogen op? Hvor er I henne? Er de på båden, eller ja. Hvad? Åh, for søren. Jeg får en til at danse her. Du kunne ikke der, men, hvorfor skal jeg ikke ramme ham der? Jamen nok. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg skal lige i gang igen. Der er en her efter mig. Han kommer op til jer. Ja, okay, der er to her. Jeg kan ikke se en B, mand. Der er to her. Der er en mere. Ja, han røg ned. Der er ikke noget liv. Jeg har ikke ramt det eneste skud, men der er et stort shield herhenne. Ja. Saki, kan du forklare mig, hvordan de forskellige nye madvarer-ting længere de fungerer? Frugter. Jeg ved det ikke, jeg har ikke rigtig prøvet. Bananer giver vist liv, posen ned og giver liv eller skjold. Det er de. Og så de der nye, og de der, hvad hedder det, peber, som giver, er det movement speed eller sådan noget? Ja, yeah, jeg har kun prøvet dem én gang. Jeg er ikke sikker. Okay. Så fik han bare kort i røven, du. Prøv at ramme dig. Åh! Ui! Hey! Hey! Hvor er du? Så. Hej igen! Hallo! Hallo? Er en boomerang, jeg kommer tilbage til dig nu. Jeg spiller blæm med dig. Jeg kommer op. Dårlig. Åh, der er nogen, der er deroppe i luften. Hvor er det der? Tag lige på mig. Der er tre. Fun doggy, gå ind i din hus. Gå ind i din hus. Nå, vent, nå, du, det er dig, der din hus, siger jeg til. What the fuck? Ah! What the? Banana-rama! Nå, fuck, der er den der. Det var det kongang nede, Hubi. Ja, jeg skal lige hurtigt have et par minis. Hvorfor murer du mig ind her? Fordi jeg har ikke noget liv. Kynte. Hold kæft, nu nettet. Jeg skal have en normal AR, kan jeg godt mærke. Jeg er ikke fan af AK lige for tiden. Hvad? God damn, what? What? Oh. Easy KS. Der er også en, der står og skyder på dem op for det bjerg der. Det er nok. Prøv at choke. Hvor er han? Hvor er de hen? Der. Jeg kan se en. Jeg lander lige bare ikke meget. Jeg bliver bare blokket af, mand. Han har ikke noget liv. Okay, ham der er en game. Oh, what? Oh, jeg er heavy sniper på piratbasen. Han er nok, han er. Jeg finisher igen. Sådan nu, godt finisher. Åh, oh, han er lige vej. Han har ikke mere skjold. Ja, pirat. Okay, ja. Han prøver at bokse mig ind. Han er ikke mere skjold. Ingen ved. Nice. Der er en her. Thinking face emoji. Der er to øjne. Han er nok. Fucking hell, kønne mand. Ja, men du var lige en lille snipper. Og det var faktisk perfekt til min daily challenge. Om en snipper rifle elimination. Oh, what? Yo, bro. En nok. Nice. Han er fyrste. Jeg er død. Jeg blev først. No! Ja, der er ikke noget HP. Han er død. Nej, jeg havde ikke, mand.
Der er en enemy. Okay. En banan i en busk. Det er der altså ikke noget. Det er nok dog, ved dig godt nok. Det er din banana, ven. Wow, what? Oh, oh. Jeg kommer lige løbende over, lige stille. Fuck, bliver blokket af for nu. Jeg tænkte bare lige, jeg kan ikke finde ud af, hvor folk er. Åh, oh, der er en der. Hvor er folk? Hvorfor kan jeg ikke se folk? Han er nedenunder den sted, tror jeg. Ja, nedenunder det åbne sted. Han døde. Nå. Jeg render forvirret rundt som en... jeg ved det ikke lige. En tilbage, der heavy sniper mod syd. Han står helt op syd. Hvad er han der? Ja, ved den der gejser der. Nej. Wow. What? Okay. What? Et skud, eller hvad? Han har ikke meget liv. Ja. Hvad dræbte du ham med så i? Femmel. Nå, det lignede... Jeg troede, det var Fondok, der fik ham først. Bækkede ham. Jamen det... Så ja, jeg troede også lige... Det var lidt mærkeligt. Så var det bare rifle. Ja, der er også en inden den her. Han er bare laser. Nej! Det er en knocked, baby. Det er en knocked. Jeg er egentlig lige meget. Jeg kan høre skud. Okay, kæmpe. Okay, han er nok. Kæft en laser. Au. Han var den af. Okay, what? Okay, der sidder en under trappen. Han får mig. Nej. Under trappen. Lige der. Tak. Sådan. Okay. Der er et skattekortkøne, jeg bliver nødt til at have et skattekort. What? Han bygger bare inden, og så løber. Jeg vil racer køne. Fondok, gå væk. Vil du gerne racer? Ja. Vil du gerne? Nej, du må gerne racer ham, faktisk. Jeg føler mig mobbet. Nej, Fondok, nej. Du fik svampen. Gør det, Fondok, nu. Nu. Jeg gjorde ikke noget kønne. Oh my god. Oh. Haha. Hyggeligt. Oh, tak for den. Hvor sagt i overhovedet? Han er langt væk. Vi er taget på Richard. Mange tak nu, fedt. Du er sødt af dig. Mange tak slet. Nej, nu fik. Nej. Og der er nogen lige her. For helvede. Jeg troede godt, jeg kunne slå den igen. Wow. Big shot. Jeg ramte ham så godt. Jeg ramte en 90. Nej, de er blæde. Nej, jeg er nede. Ja, de er fuldt blæde, den der. Nej, det er lidt blæde. Knocket ind. Nok en låg, ja. Får bare lige tab. Hvem er det, du lukker mig? Åh, fuck hende. Åh. Jeg lavede blæ. Jeg sidder også i sand. Ja, jeg tror, der er to hold. Kønne, jeg forventer sataneme, at du kommer og racer. Fordi det var du rigtig god til. Kønne, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg prøvede at race dig i det her spil. Ja, det er mange gange, du er i samme, sådan, samme situation, men... Ish. Den var først. En nok, dog. Godt rammer. Han fik sat mig. Ej, så rammer han også dig i duetet. Ja. Oh, nej, han er bare først. Han ligger med sin ven. Okay. Nå, han skal have damage med scope, selvfølgelig. Au, kønne! Hvad fuck er det der, han har på bilen? Nå! Jeg blev nødt til at have noget andet. Åh, mate. Hvad skulle han lade, jo? Fuck are you? En eller anden våben. Godt nu, når vi har racet. Oh, det var dig. Han er gået ud. Han er fløj væk. Han fløj væk. 1 HP. Det gør han. Jeg har 3 skud. Og han er derom. Ja, nice. Det er vi gode til at ramme. Han er headshotet igen. Nice. Jeg tager ham, boys. Han er møg lukket. Han er død. No! Hey. Kom igen, Mr. Coney. Det kalder mig Mr. O'Brien. Mr. Cone. Åh, dammit. Cone. Åh. Og så er jeg ikke blandt andet. Ah! Ah! Hey,
Nej, så kigger jeg ind i den igen. Nej, så får du mig. No. Den var fucking clean, den der. Den var virkelig clean. Hjælp, jeg kan komme ud. Hvor, hvad er der sku' med? Er nogen af jer, der har sniperskud? Der er en, der kommer over til os. Han er ramt. Han er east. Han er ikke med skjold, han er død. Wow. Ui. Nå, vi skal den anden vej. Og vender vi om? Turn around. Så vender vi om. Fordi vi for hader mig så. Det er en død her. Der kan I se en blæ. Jeg har ikke brugt den. Jeg først alene derinde. Der er en mere. Nå ja, her kommer han op. Han er helt op. Jeg reloader den lige nu. Nice. Lad os lige komme over til droppet. Nej, lad os droppe det. Der er sådan en trap her, den smadrer lige en folk ind. Ja, det gør jeg også. Det er dig, der lige har sagt, vi vender os nok til det, eller fanden, det var det. Det er ikke engang en løgn. Sagde jeg ikke også, at det, jeg havde mig selv? Jo, det gjorde du. Det er nok. Må jeg få nogle miniskud? Jeg tror, det er still last team. Nej, kan det ikke være. Kan det ikke det? Der er 8 tilbage. Ja, og vi er 3. Nå ja. Ja, og vi er 3 med. Ja, det er 5-mandshold, hallo. Nå. Okay, det giver mening så. I timer. Det giver faktisk mening. Hvordan er den går lige igennem, mand. Du ved det bare. Du ved det. Det er nok, dog. Nice, lad os puste. Prøv at rifte. Ja, bare rift, jeg har det, jeg launcher. Nok, jeg tror du skal ned. Ja, jeg går ned nu. Nå, godt nok. Jeg kommer nu. Jeg tør ikke det der. Har du sådan, du kommer bange nu, Fie? Jeg har været virkelig meget at skyde dig her, men jeg ved ikke bare, at jeg dør. Væk du derovre. Okay, er det kun 2 tilbage så? Ja. Okay, de har dog sådan en blæse. En ramt 109. Åh, hvor er det nice! Double snipe, lige sige nu, Fie. Double snipe er meget. Skal vi ikke bare over på dem? Jo. Jeg har ikke noget launchpad, men... Bare lige spray dem, sådan, så de... Bang, bang, bang. Ja, yeah, godt, godt det der, boys. Så bliv ved, så sniper jeg. Bliv ved. Skyd den væk, skyd den væk. Åh, oh, jeg skulle stille sådan en brug. En ufisk kill, det der. Han er død! Let's go, guys. Åh, var det ufisk. Åh.